Så vi gør i sidste video, så fik vi 10.000 subs. Og nu har vi unlocket et nyt spil. Jeg er nødt til at gå hurtigt på dem her. Men hvis den går ud, så er det ikke min skyld. Sorry, hvis den gør det. Sorry. Jeg har uploadet den video og givet den navn. Den her må jeg få mange flere views fra. Den. Wow. Og når man får en i leven, så får man en plain button. Det gør man jo også i virkeligheden. Du kan ikke sove. Hvad sker der? Mærkeligt lidt. Vi er nødt til at upgrade med vores ting. Så jeg bare lige spiller lige det her en gang mere, og så ser vi, at vi kan upgrade noget. Og hvis den går, så er det ikke mere skyld. Nu kan jeg skrive kommentarerne, at det var lidt irriterende. Det er meget godt. Det er okay. Det her igen. Oh my god. Jeg kunne måske godt til cheese toast. Hvad? Det er helt sødt. Det er bare noget for mikket noget, så. Så tag bare. Så nu musikken, jeg sagde, så ikke ved du, at det var ikke min skyld. Jeg har brug for 50. Okay, mand. 50.000. Godt nu ved du det. 0. Oh, jeg kan upgrade den. Jeg er nødt til at upgrade min mus. Hvis jeg upgrader alt, eller hvis jeg køber noget, der er lidt bedre, så bliver det jo alt bedre. 20.000, det har jeg ikke. Og jeg har ikke råd til den der. Men jeg kan godt købe en ny mikrofon. Det er dejligt. Så jeg ikke skal høre mig, hvor det ligger. Great good. Der er 3 billioner. Man og chill, du har spillet hver dag. Lav noget andet med dit liv. Ja, han skal lave noget andet med dit liv. Nu bare like og subscribe. Det går for sent nu? Ja, det gør den. Dun. Nu er sulten. Så fik vi nogle penge, så jeg kunne købe den her med sushi. Ej, der er noget af det her, der har givet at købe. Ah,
jeg skal nok få en af dem.